Glædelig mandag, alle sammen. Da jeg vågnede i morgen, så var jeg skrub forvirret, fordi jeg bare har ligget og drømt og drømt og drømt. Og jeg vil gerne undskylde på forhånd til de mænd, der måtte kigge med, fordi jeg tror, noget af det værste, der findes, det er kvinder, der skal tolke på deres drøm. Men øh, det gør jeg altså alligevel, fordi at jeg drømte, at jeg skulle ud og rejse og jeg havde fire kufferter, hvor at jeg vidste at jeg bare skulle have en, øh, det, håndbagage og en bagage til, øh, ja, en betalbagage, er jeg lige ved at sige. Øh, en kuffert. og så blev jeg ved med at rykke mine ting rundt i de her fire kufferter, og jeg glemte at jeg kun skulle have øh, to kufferter med og ikke fire og endte med næsten ikke at have nogen ting med. Og ja, var helt kullet. Og så fik det mig til at tænke over min egen forretning. Fordi at jeg har gang i ret mange ting. Og jeg kan måske godt have gang i fire forskellige ting, som er ret store. Øhm, så jeg sætter mig for i dag, tror jeg, at prøve lige at sortere lidt i, hvad jeg egentlig har gang i. Og så fokusere. Øhm, det er den ene side af det. Den anden side, det er det her med, at jeg tror egentlig også, at nu er det ved at gå op for mig, at jeg er fuldtid selvstændig. Og at jeg selv skal skaffe min egen indtjening. Øhm, og at jeg kan godt leve for lidt. Så det er egentlig at sige her, hvor meget behøver jeg at have med i min bagage, for at jeg kan komme ud på den her rejse. Hvad er det for nogle ting, jeg har brug for? Så det er to ting, jeg vælger at bruge den her drøm til. Og igen, jeg beklager virkelig, at øh, jeg laver sådan en træls video, er der sikkert nogen, der vil synes omkring drømmen. Men jeg tænker også lidt, når man bare er sig selv i sin egen virksomhed, så bruger man jo rigtig meget de øh, ting, man får øh, fra sin underbevidsthed og fra sin bevidsthed og i sin omgivelse og sådan noget til at finde ud af, hvad søren er det, man skal rette sig efter. Fordi jeg har ikke lige en kollega, jeg kan spørge om råd og hjælp. Så øh, jeg har kun mig selv, og derfor så tager jeg de ting alvorligt, som, øh, som jeg bliver påvirket af. Om det så er en drøm, eller det er et menneske, jeg møder i supermarkedet, eller hvad søren det kan være. Ja, dejligt du kiggede med. Ha' en god mandag. Vi tales ved. Hej hej!